I dag er vi taget til VW Amager, hvor vi har fået lov at låne to næsten identiske biler. En plug-in og en diesel. Giver det overhovedet mening at køre rundt i plug-in'en, hvis du ser bort fra alt den afgift, du får i rabat? Frederik, han ved som sædvanligt ikke, hvad det er, vi skal lave, så nu tager vi røven på ham igen. Hej Frederik. Hej Andreas. Velkommen på din egen hjemmebane. Du ved godt, hvad Chief One han siger, ikke? Hvad siger han? Amager er nummer et. Okay, ja. Det gik ikke så godt sidst, vi skulle lave forbrugerjournalistik. Okay, du er tæt på, mand. Så tænkte vi skal øve os igen. Okay. Så jeg har fundet to næsten identiske biler til dig. Ja. Lad mig lige åbne porten. Det er det spændende. Ja. Der holder to. Det er to golf og. Golf og? Golfer. Ja. Ja. Og du kan se i hvert fald, at den ene er en GTR, ikke? Jo, det kan jeg se. Ja. Det andet, det er en diesel. Så i dag skal vi ud og køre langt. Vi skal en tur på tværs af Sjælland. Ja. Den er faktisk nærmest helt ny. Den har kørt 900 km. Okay. Det vil sige, at den, som det står her, så koster den 490.000 kroner. Okay. Så helt så meget afgiftsrabat er der måske ikke tilbage alligevel. Nej. Den her derimod har jeg fundet på Biltorvet. Og den er fra 2011, vil jeg sige, 2021. Den har kørt 67.000 km, og den koster 329.000. Hold da op. Altså, der er en del prisforskel. Det må man sige. DSG gear, 2 liters diesel, 150 heste. Den har et officielt forbrug på 22,2 km. Okay. Literen. Ja, den har det der. Det 78 jo. Eller sådan et eller andet. 83,3. Selvfølgelig. Ja, men, men den her den har altså 245 heste. Batteriet er opgivet til en rækkevidde på 61 km. Altså, jeg synes, det er ret spændende at se, hvis vi nu, du ved, kører sammen, så vi kører stort set identisk kørsel, og så se, hvordan de hver især klarer sig. Så jeg har lagt en rute, ja. Og vi starter med at køre ind over Kongens Nytorv, fordi jeg synes, den her, den skal have så god en chance som muligt. Så vi starter med at køre gennem byen. Sådan så den kan bruge noget af det strøm derinde. Ja. Du får ikke lov at vælge selv. Nej. Du skal køre GT. Ej, fordi, tænkte jeg nok. Ja, fordi jeg er diesel guy. Ja, yeah, I know. Det ved du godt. Første stop, det er McDonald's i Slagelse. ja. Jeg synes, vi skal lige smide en lille konkurrence ind. Du ved, det kan jeg godt lide, ikke? Så prøv at høre. Konkurrencen er, at den, der kommer tættest på sit eget forbrugstal, vinder. Og den der taber skal give frokosten. Ja. Sit opgivende forbrugstal. Ja. 22 km. Det er eddermame med fejehold. Vi ses i Slagelse. Le Mans! Come on! Det kan man jo ikke. Altid. Der altid diesel. Nå, Andreas, jeg skal planlægge noget. Nå, det lyder også meget godt. Ja, vi ses, Frederik. Hej, hej! Husk lige at nulstille din triptaller, ikke? Ja, du skal jo. Ikke snide. Ja. Her. Og her. Får du lige den her. Hvad fanden er det? Så jeg får ikke engang altså, fred for dig, selvom vi kører hver vores bil. Aldrig, Frederik. Træls. Og vi vil gerne have økotips. Jeg har også min egne økotips, men det kan være, at den her bil har nogle endnu bedre. Så skulle det hele faktisk gerne være nulstillet. Og vi kan så se, at vi på fossilmotoren har 360 km rækkevidde. Og en ekstra rækkevidde på 44 km eldrift. Lad os se at komme afsted. Jeg synes sgu, det her det er en hård start på en dag. Igen er man lidt blevet shanghajet med til Andreas' specielle koncepter, og jeg er så uden min egen vilje blevet gjort til ambassadør for en plug-in hybrid. Jeg kan i hvert fald starte med at sætte bilen i alle de øko- og eko- og pas-på-modes, som der overhovedet findes. Og det tror jeg, jeg vil gøre med det samme. Eko, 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 eko. Hjælp mig! Jeg har egentlig en sådan rimelig god fornemmelse i maven over, at jeg nok skal klare det her, fordi jeg har jo DSG-gearkassen, så i virkeligheden, det eneste jeg skal gøre, det er bare sådan set at overholde fartgrænserne. Så burde jeg komme rimelig tæt på det fabrikstal, som jo er 22 km liter. Det burde være muligt i sådan en sparsommelig diesel som den her. Til gengæld, min gode ven Frederik deromme, han kører den her GT, og han har kun 61 km rækkevidde officielt. Og når batteriet er blevet tomt, så har han kun en 150 hestes benzinmotor, en 1,4 liters, som skal drive ham frem.
Og hans bil den er 170 kilo tungere end min. Så når først batteriet er tomt i hans bil, så er han på den. Og det tror jeg, han bliver rimelig hurtigt. Er der slukket for sædevarmen? Det tror jeg, der er. Ah, nu siger den noget. Ude temperatur 4 grader, det er heller ikke noget, der hjælper. Oh, Andreas han sidder garanteret over i sin dieselbil og har det som konger og baroner. Lige nu har jeg sat bilen i hybrid-mode, så den selv veksler imellem både fossil- og elmotoren. Andreas har afsløret for mig, at vi skal ind til byen, og når vi kommer derind, så sætter jeg den udelukkende i eldrift. For der regner jeg med, at vi skal køre langsomt, og at vi skal standse og stoppe en masse. Og det er elmotoren rigtig, rigtig god til. Fedt muligt. Er du der? Ja, så kender vi ham. Grim i munden og grim i tøjet. Hej Andreas. Hej Frederik. Hvad er dit forbrug nu? Det er virkelig, virkelig, virkelig flot. Må jeg høre? 82 på literen. Det er sgu da ikke så dårligt. Hvad fanden skal vi gøre? Jeg har netop engageret bilens e-mode. Det vil sige, at vi kun bruger den elektriske motor til at køre nu. Det gør, at vores forbrug af brændstof det falder. Hvilket vil sige, at vores kilometer på literen tal stiger. Så jeg beder jo til, at vi kan få tallet så højt op som overhovedet muligt, mens vi kører på strøm. Og at turen med, hvor vi kun bruger forbrændingsmotoren, ikke bliver alt for lang, fordi så går vores forbrugstal altså i stykker igen. Vi har netop forladt København og har ramt motorvejen. Vi har stadig 23 km rækkevidde af strøm på batteriet tilbage, så vores i forvejen flotte forbrugstal, der pt. Ligger på 37,6 km på literen, det bliver ved med at stige. Spørgsmålet er så, at når vi løber tør for strøm på batteriet, hvordan situationen så lige ser ud, men lige nu, der går det godt, og det vil det helt sikkert gøre de næste cirka 23 km. Så afsted mod Slagelse med os. Jeg har aktiveret min fartpilot og min travel assist, 110 km i timen, det går bare lige ud af. 1600 omdrejninger i minuttet. Jeg er specielt glad, fordi at jeg kan se, at vores gennemsnitlige forbrug er allerede nu 21,3 km literen. Det vil sige, at vi er altså ret tæt på at nå fabrikstallet. Og det glæder mig, fordi det betyder jo, at Frederik han får rigtig svært ved at slå mig. Jeg tror, at han er på røven, fordi han er helt væk. Vi kan ikke se ham længere, så jeg tror, han ligger og kører 90 bare for at spare lidt brændstof. Lige nu, der går det sindssygt godt. Jeg er ved at ramme det forbrugstal, som jeg kom til at lyve med over for Andreas tidligere byen. Lige nu, der kører vi over 81 km på literen. Men jeg tror også, det er en stakket frist, for vi er ved at løbe tør for strøm på batteriet. Lad os se, hvad der sker. Lige nu er det skide godt, så vi holder fast. 83,3. Det er lige nu, vi er der. Bliv. Eller du må også godt stige lidt. Det er skide godt. Woo! Ah, 84. Ah, ej. Nu sker der noget. Ah, nu går det den gale vej. Vi har ikke mere strøm tilbage på batteriet, så nu begynder vores kilometer på literen beregner altså at falde. Vi må håbe, at bilen kommer med nogle økotips, eller så må jeg altså hive mine økotips frem fra min skuffe. Er det flæskefind and the funny boys? Hvad så? Det må jeg henstille til, at vi fra nu af kører det, vi må, det vil sige 110. Det kan vi sagtens. Fedt. Det går virkelig hurtigt den gale vej lige nu. Vi er nede på 38,9. Hvor bliver alle de der økotips af, som vi blev lovet? Så må jeg jo selv finde på noget. Kunne starte med måske at lægge sig helt klods op af en forankørende, så er der mindre vindmodstand, vi kan have med. Vi skal mase vores golf igennem. Så kan vi optimere vores forbrug. Altså, jeg kan godt blive lidt ærgerlig faktisk, når jeg kører sådan en tur i den her diesel-golf. Ærgerlig, fordi at den fungerer bare helt vildt godt. Der er jo stadigvæk masser af danskere, som har behov for at køre, lad os sige, mellem København og Aarhus på ugentlig basis. Og lige nu der er det 3 grader udenfor, og vi kører de her tilladte 130 km i timen. Og vores forbrug er ikke ændret. Altså vi kører 21,2 km literen lige nu. Og jeg kan fortsætte sådan her de næste 1500 km. Og selvom elbiler er rigtig gode, jeg er fan af dem, men lige netop det her med at køre langt hurtigt, det fungerer de bare ikke særlig godt til. Og det der med, at der ikke længere er plads til dieselbiler, det synes jeg er super ærgerligt, fordi den her Golf her er jo et strålende eksempel på, at det faktisk fungerer helt vildt godt. Den her bil, den er mega komfortabel. Vi cruiser afsted,
lav støjniveau, højt eller hvad hedder det, lavt forbrug. Der er alt det du skal bruge i en rigtig fin pakke. Golfen her, altså det er jo også 8. generation, og tyskerne har virkelig brugt hver eneste generation på at finpudse det her koncept, så det bare fungerer 100% optimalt, og det gør dieselmotoren også. Herovre i dørsiden, der kan man slå sidespejlen ind, og jeg tænker, hvis jeg nu lige slår sidespejlen ind og i øvrigt orienterer mig på alle mulige andre områder, så har vi lidt mindre vindmodstand, så nu slår vi lige sidespejlen ind. Okay, det gider den så faktisk ikke gøre. Der er nok en eller anden sikkerhedsmekanisme, der siger, at det må du alligevel ikke, når du ligger og kører 120 km i timen på motorvejen. Det er måske nok egentlig meget smart. Altså lige nu er forbruget på 24,3 km literen. Vi er meget, meget langt for de flotte 83,3, som vi både er blevet lovet, og som vi ramte for ikke så forfærdelig lang tid siden, mens der stadig var el tilbage på batteriet. Sæt godt ud. Altså, jeg er ret godt tilfreds med mig selv, men jeg må bare lige sige, jeg synes, du forsvandt igen. Selvom jeg har sagt til dig, at du skulle køre hastighed. Jeg havde ikke lyst til at køre ind i alle de varevogne, der var ligge hernede på Sydsjælland og køre på motorvejene, men jeg prøvede at holde hastigheden. Ja, det er latterligste undskyld. Du kørte i hvert fald ikke 130. Noget af tiden gjorde jeg. Det var ikke ret meget. Når trafikken tillod det. Slap af. Ja. Nå, fortæl mig bare, hvad har du kørt? Jamen, i dit klamme eksperiment har jeg kørt 19,9 km på literen fra København og herned til Slagelse. Det er faktisk bedre, end jeg havde troet. Jeg synes virkelig også, jeg har kørt med kattepoter, og jeg har virkelig prøvet. Okay, jeg har kørt altså stort set, som jeg plejer at gøre. Ja. 21,3. Åh, sådan en gang gratis McDonald's-mad, det ligger tungt i maven. Tak for mad, Frederik. Nu skal vi prøve en lille udfordring. Er du klar? Selvfølgelig, jeg har dig ved min side. Ja, det er nemlig rigtigt. Må det nok til at fylde en golf på 500 kroner lukkomstværdier? Så! Ej! Nu skal vi kræfte, at vi lavede noget forbrugersjournalistik. Der er for 520 kroner lukkomstpapir her. Wow! Det er jo meget rart, når man har spist gratis på McDonald's, ikke? Så kan man godt få brug for det her. Men vi skal jo lave en lille forbrugertest. Altså i forbrugertesten, ikke? Okay. Så vi skal se hybrid. Diesel, hvor der er mest plads i bagagerummet. Ja. Lad os starte med din lille bitte smarte bil. Nå ja, min bil. Ja, min bil. Kom så, lad os se, hvor meget der kan være i. Hop. Ej. Oh, ja. Hvad fanden er det? Der ligger jo et stik. Ej, det var ærgerligt, når man kører plug ind. Sådan er det jo. Ej, man. Nå. Come on. Come on. Hvad, kan der ikke komme noget nedunder? Nedenunder? Ja, så nedunder. Det ved jeg da ikke. Nå. Nå, nej, det kunne der ikke. Nå, sådan er det, når man kører plug-in hybrid. Ja. Hvor mange er det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Er du klar? Der er til mange dages pølse. Flot. Flot. Ja. Godt. Skal vi se, hvor mange der er i den der? Det bliver vi nødt til. Ja, det gør vi da. Altså, der er nogen, der vil mene, at det var rigged, det her, men det er det altså ikke. Det er det ikke. Nu kan jeg bare lige fortælle dig, at den her derovre, den har 273 liter bagagerum. Den her, den har 381. Kan jeg vide, hvor meget det er i lokumsruller? Ja, det må vi hellere finde ud af. Fordi prøv at se, din derovre, den har nemlig en... Nu, hvad kaldte den min? Din bil derovre, den har en tank, der hvor at, jeg har plads til alt muligt andet. Lige der. Det er fordi, at tanken den sidder under bagsædet, hvorimod at der er et batteri under bagsædet. Hvor er reservehjulet? Det er lige meget. Nu se, om vi lige kan mose et par af dem her hernede. Ja, så kan man heller ikke mere. Nej. Kan lige komme ind der? Kæft, man. Der kan sgu da være 10! Vil du ikke sætte den sidste? Jo, det vil jeg da. Det er jo din bil. Ja, perfekt! The diesel wins again! Wow! Jeg er bare mæt og tilfreds. Ser du til den lille fucking taber? Altså, så hvis man er en rigtig skide fransk, ja, så kan man have mere lukkumspapir i sin dieselgolf. Ja, ja, det er rigtigt. Ja. Men det er da en valid pointe, at der simpelthen er mindre plads i bagagerummet på grund af placering af komponenter og ladekabler og batteripakke og, som du siger, en brændstoftank, der er flyttet i forhold til de mere konventionelle golfer. Okay. Nå, Frederik. Nu er det næste udfordring, og det er dig, der kører. Ja. Vi skal begge to ud og køre i din GT.
ja. Accelerationstiden fra 0 til 100 på den her er 6,7 sekunder. Okay. Og vi skal nu se, hvem af de to biler, der kan komme tættest på deres fabrikstal. Så du skal ramme 6,7. Du må også godt gøre det hurtigere. Frederik, jeg kan bare mærke, hvor entusiastisk du er over det her. Ja, du elsker det bare. Virkelig, det er fedt. Jamen, du elsker bare det her. Er I klar? Ja. 3, 2, 1, go! Hohoho, det er godt. Ej, det er lige elmotorer, der, hva'? Ej, det går ikke, det går ikke. Nu! 10.58. Sådan! Ja, det var ikke rigtig godt, hva'? Det kan også godt, når forinden den står sådan her, ikke? Altså, det var det ikke godt. Så er det ikke svært. Men, så er det svært. Det gik op ad bakke, og det var lidt fugtigt. Ja. Ja. Lad os se, hvordan dieselen klarer det. Ja. Nå. Det kunne godt gå bedre. Ud at køre diesel. Ja, det ligner jo til forveksling herinde, ikke? Godt. Nå, Frederik. Så er vi ved at høre dig. 3, 2, 1, go! Det er alt det moment for den dieselmotor, ja, der, hva'? Ja, det er lige det. Ej, hvor er det godt! Ja. Der! Ej, jeg fik ikke stoppet. Ej, fuck, mand. Men du, du ventede altså, ikke så længe. Det var nok 12 sekunder. Ja. Uanset hvad, så kommer dieselbilen tættere på. Ja, det er rigtigt. Den kommer tættere på sin opgivelse. Ja. Men den er langsommere. Ja, et sekund. Ja. Der er kun én ting tilbage. Vi skal hjem til dig og Amager. Aflevere bilerne. Yes. Så vi bytter bilen, så snart vi kan. Og så kan vi se, hvordan forbruget det ender. Mm. Spændende. Ja, det lyder så dejligt. Du skal her. Det kan vi ikke nå. Godt. Nå, Frederik, jeg startede jo med at have to spørgsmål, jeg gerne vil svare på, eller få svar på i dag. Mm. Hvordan virker sådan en plug-in ude i den virkelige verden, og hvor stor er forskellen i virkeligheden i forbruget? Skal vi ikke lige starte med, at du giver dem din karakter på baggrund af i dag? Jo, det kan du tro. Den klarede sig nærmest kun godt, hvis den skulle bedømmes på at være stille inde i byen og køre på eldrift der. Men det er ikke noget, vi giver point for her. Og til det pendlerarbejde og opfyldning af lokumspapir, vi har kastet den til, der har den jo været dårligere end sin fætter herovre. Så det bliver altså ikke mere end til et firetal. Et firetal? Ja. Det var... Til det, vi har brugt den til i dag. Tough. Yes. I dag, hvad? Tough love. Ja. Nå, hvad siger med den her hvide... Jamen, den her White Knight er jo skræddersyet til det, vi har lavet i dag. Ja. Eller også er det, vi har lavet i dag, skræddersyet til den her. Either way er det her jo en fantastisk pendlerbil. Ja. Hvis man jo ikke kan komme hen over den klimaskam, som nogle prøver at trække ned over hovedet på os. Mm. Jeg lider ikke af den selv. Jeg synes jo, at der skal være plads til, at der ikke skal være én løsning til alle former for transport. Hvis alle kunne komme med ud og køre med os i dag, og se, hvor godt en bil som den her rent faktisk klarer en opgave som den her, så tror jeg, at de ville blive omvendt og tænke, ah, diesel er jo ikke helt så slemt. Og jo slet ikke med de her nye euro... Hvad Six. Nummer er det, vi er nået til? 6. Som de her nye motorer jo øvrigt skal leve op til. Det giver hybriden mening derude på landevejen. Altså, fordi... Okay, fair nok. Det afspejler måske en sådan traditionel pendlertur, det der med, at vi kørte til Slagelse og tilbage igen. Mm-hmm. Men altså, jeg bemærkede, at allerede da vi kørte rundt inde i København, der stod forbruget stadigvæk altså på altså over 20 km liter. På din? Ja, på den her. På din? Ja. Så altså, min opfattelse er i virkeligheden, at jeg synes ikke, at plug-in'en har gang på jorden. Altså, fordi jeg synes i virkeligheden, når du skal på de korte ture, så synes jeg i virkeligheden, at det giver meget mere mening at have en elbil. Og selv på de mellemlange ture, synes jeg faktisk, at elbilen giver mere mening. Mm. Det er kun på de lange ture, at dieselen giver mening. Og jeg kan jo ikke godt se, hvad du siger, hvad du snakker om. Jeg vil måske ikke tage den her som et alternativ til hverken en elbil eller en dieselbil. Men til den bil, der måske ikke findes om få år, netop den fuldstændig fossile Golf. Mm. Der kan man sige, at der vil hybriden måske være det her mellemstykke, hvor du trods alt får lidt mere det bedste af begge verdener. Elkørsel i byen og et lille skub med hjælp ude på motor- og landevejen. Der synes jeg måske, den har sin berettigelse. Er den berettigelse stor nok? Det bliver vi to måske ikke helt enige om. Nej. Men det er klart, en dag som i dag er der også stor forskel i karaktergivningen. 4 til den der. 8 til den der. Dobbelt op. Dobbelt op. Jeg er meget spændt på at se, hvor langt din bil har kørt. Jeg kan se, der står 16,4 km liter. Ja. Ja. Det er faktisk bedre, end jeg havde frygtet.
Og det vil jo også bekræfte min tese om, at det her jo vil være bedre, end hvis vi nu havde haft en fuldstændig fossil, uden mildhybrid, uden noget som helst Golf. Så er det her bedre. Men klart, sammenlignet med en diesel som den her, og i øvrigt endnu værre, sammenlignet med det tal, der står, når du køber bilen, de her 83,3 km liter, så er det her misvisende, sagt på en mild måde. Ja, fordi du har kørt 236 km, ikke? Og den lander på 16,4. Lad os lige se på dieslen. Okay, hvad står der? Mand. Der står 21,6. Ja, det er fandme tæt på fabrikstallet. Ja. Og du, jeg kan faktisk se, Andreas, en anden sandhed er jo, du har holdt en højere snitfart, end jeg har. Ja, du kørte ret langsomt på vejen derned. Jeg prøvede at, at være miljø. Okay. Altså, jeg har lyst til at konkludere, at min antagelse til at starte med var rigtig, at jeg synes, at dieselen giver meget mere mening. Men jeg vil godt give plug-in, at den har faktisk kørt længere, end jeg havde forventet, at den ville. Altså, Jeg synes bestemt, der er plads til dem også. Måske ikke lige til det, vi brugte dem til i dag. Okay. Godt. Jeg er blevet klogere. Det håber jeg også, du er. Uanset hvad, så vil jeg i hvert fald takke for, at du så med i Bilnørderne i dag, og glæd dig til masser af andre ting, vi kommer til at lave. Og jeg tror, at næste gang, så skal vi have noget, der er lidt hurtigere, lidt sjovere. Eller hvad siger du, Frederik? Det vil jeg gerne have. Ja, det er slut med forbrugerjournalistikken for en tid. Kan jeg få det på skrift?